Jeg tænker, det er dystre udsigter, det som du lagde frem her. Altså, det går ikke særlig godt. Og samtidig med, at I som forskere viser os, at det går ikke særlig godt med de her temperaturstigninger og det, som det har med sig. Altså, så har vi mange mennesker, der ikke tror på det her. Hvad har du at sige til dem, der ikke tror på det, som du står og siger? Nu er videnskab ikke et spørgsmål om at tro. Nej. Altså, det er et spørgsmål om at kigge objektivt på data. Og heldigvis, så har vi jo rigtig mange lange tidsserier af data. Ikke kun på temperatur og nedbør og energi, også på havet og interaktioner mellem atmosfæren og havet og isen. Og når man kigger på dem, og man lægger dem sammen og forstår mekanismerne og de links, der er, de følsomheder, der er, altså, så er der ikke i min naturvidenskabelige, objektive verden nogen tvivl om, at det med, at vi pumper drivhusgas ud af atmosfæren, at det har nogle konsekvenser for vores klima, for de systemer, vi arbejder med. Så man kan sige, set herfra, så handler det egentlig om at kommunikere objektivt i forhold til de data, vi har. Fordi det er min opgave, det er jo at bringe viden i spil, og så er der andre, der skal tage det til forandring. Og det er jo så det politiske system, blandt andet virksomhederne og borgerne. Så min mission er egentlig bare at sige, men hvordan ser verdenen ud? Hvad er det, vi ser? Hvad er det for nogle tendenser og variationer, vi ser? Og det er evident. Ja, det er helt evident. Ja. Altså IPCC har også lavet vurderinger på, vi kalder det forcing, hvilke nogle mekanismer påvirker klimasystemet, både når det kommer til de menneskeskabte, når det kommer til de naturlige variationer. Mm-hmm. Og der har man jo masser af data, men det man også har gjort, det er, man har taget sine modeller, og modeller kommer altid med en vis form for usikkerhed, men tager man højde for den, jamen så har man gjort det i sine modeller, at man har set, jamen, hvad påvirker CO2, hvad påvirker metan af forandringer, hvad påvirker vulkanisk aktivitet, ændringer i havstrømme, ændringer i kosmisk stråling, ændringer i skydække, skyintensitet og så fremdeles. Og så har man brugt det ned i mindre Lego-klodser, så at sige. Og det man så har vurderet blandt andet i den sidste IPCC-rapport, hvor vi sad der og arbejdede med den, det er, når vi kigger på de menneskeskabte påvirkninger i forhold til de naturlige påvirkninger, så er det rigtigt, at vi har nogle naturlige påvirkninger af vores klimasystem. Men de menneskelige, de overgør langt de naturlige variationer. Og lad mig bare lige nævne et tal. Ja. Det er, når vi kigger på temperaturudviklingen siden 1850 og 1900 og frem til det sidste årti, det vil sige 2010 til 2020, når vi kigger på den tidsperiode, og vi bryder det ned i mindre elementer eller mindre Lego-klodser, så at sige, jamen så kan vi se, at de naturlige variationer og den indvirkning, det har på energien og temperaturudviklingen, det betyder en stigning i den globale middeltemperatur på 0,02. Men når vi kigger på de menneskeskabte påvirkninger, så er vi oppe på 1,07. Den totale, det er 1,09, så de naturlige er lille i forhold til de menneskeskabte påvirkninger af vores klimasystem siden 1850 og frem til i dag. Så sådan hænger det sammen. Og du siger så, at du skal kommunikere de her ting objektivt ud til offentligheden og til beslutningstagere osv. Og hvordan synes du, det går med at kommunikere den her? Altså kommunikation er jo det er jo lidt en svær størrelse. Jeg tænker på at få beslutningstagere til at forstå det her og offentligheden. Yes. Altså mange gange, lad mig lige tage den først, når vi kommunikerer om klimaet i Arktis eller på Antarktis, eller vi taler om 2100 for eksempel, ikke? Så kan jeg godt se, at mange mennesker de siger, puha, det virker svært at forstå. Fordi vi alle har jo et liv. Vi henter børn, vi kører ned og handler ind, vi går på arbejde. Og det vil sige, at vi er meget mere engageret i det lokale, det regionale, end det globale. Så noget af det, vi har lært, det er at kommunikere i øjenhøjde til borgerne. Og nu nævnte jeg, at vi kom med en rapport her i mandags. Og det er så i relation til det stigende havniveau. Og det vi gjorde der, det var, at vi tog 3 danske byer. Og så snakker vi siger ikke kun, at havet stiger 1 meter, eller 1,30 meter, eller 60 centimeter. Nu går vi ind og beregner på konsekvenserne. Så nu siger vi rent faktisk, jamen i Kerteminde, eller i Nakskov, eller Kalundborg, jamen der betyder det, at 6.000 huse
vil blive påvirket af stigende havvand. Det vil koste 6-8 milliarder. 12-13.000 danskere, de vil blive klimaflygtninge i eget land. Så vi begynder at gøre det mere konkret, i stedet for at tale om de brede. Så spørger du om, jamen hvad så med vores politikere, vores beslutningstagere? Altså, vi har virkelig presset på. Altså, jeg har årlige møder med de 2 klimaminister, eller nu med den ene, vi har Dan Jørgensen, og vi har Lars Aagaard i Danmark. Jeg har været forbi Mette Frederiksen flere gange, vores statsminister, og talt om klima. Jeg tror godt, inderst inde, at de forstår, at vi har et klima i forandring. Men de politikere, og de skal også forholde sig til alt muligt andet. Vækst, arbejdspladser, arbejdsløshed, alle mulige interesseorganisationer, som presser på politisk. Og der er klimaet jo bare en lille del af det store spektrum. Burde klimaet være den største interessant i det her? Hvis du spørger mig, personligt, klima det bør overskygge alle beslutninger, vi tager. Det er både når det kommer til vækst, og når det kommer til samhandel, og når det kommer til ulandsbistand, forskning. Klimaet det bør være den overordnede paraply i alle de beslutninger, vi tager som samfund. Interessant. Hvis du spørger mig. Interessant. Kære Margrethe, jeg tænker på, jeg slår over til færøsk bare. Det er fint. Jeg prøver lidt med. Ja, det gør du bare. Jeg husker at du nævner at Tjekkveren eisen hitten der i Nordatlantshavet. Ja. Og det som avverst for ganske akkurat her norre til hvordan det avverskar djuraløv og planteløv og annet tøylukt og forstredene for at til dømes være en fiskevinn-show i Førjun. Hvordan fer dette avverska i fremtiden? Jeg vet du ikke løvfrøyinger, men kanskje du kan ha en båd på det? Ja, det kan jeg absolutt. Det er jo flere kolleger som arbeider i nettopp plassen her. Og det som man vet, så toskren rundt om for tjokken, det er nek som mener at han har en overra marsk for hvordan heita kan være til honom. Og her er vi ganske vi at nå at det er marsk for torsken, da man også om Atlantsjekven. Men hektar vi så når det er døypaven, nå visste jeg at Tjekkven er i døypen er hittene av reisen, en av kvarsta grad. Og her er så det at Djaureate, som er akkurat leier, tar fyrir nere i Dvæla i Norska havnen, og ligger her og i Dvæla om vetren. Og da han sjekker den hittene, så brukar det ganske fornekva så innan feitgømslån. Så da det kom opp at de var så hadde det ganske ikke nok av feitet at produsere det første eggene. Og her viser utslutt eisen til granskeren fra havstående at eggproduksjonen til Djaureaten er lakkes og systearene. Og det vil si, jeg sier eggene skal være den første føyen til fiskeenklet, til det er klagt. Så hvis det har vi ikke avvist på eneste samband her i midten, men hypotetisk kan det være det. Og hvis det er i gangen, så er det stendt ikke vel tid for visskjøpene og tjåkene fremtøyene. Og hva er mest til det? Altså minne fisker, eller? Ja, simpelthen at det kommer for altså, fiskeenkle. Vi så ikke eisen av fiskeenkle som at langt enn at da vi har en enkeltur i Jonemanna, at han langt enn er minkende, så det tog jo nok på at det får for lov til at äta. Så ja, så var det minne til. Det kommer minne i undan, så framvis. Og så en stort spurning bare om Golfstrømmen, som du har sånn om. Han får vikne øyne, og så får det kølne helt betydelig, sier sommerfragreinger her til åkken. Ja. Hvordan sannlykt er det? Hva vet vi om det? Ja, hvis vi spør Sebastian, eller ganske IPCC, de sier at det er ikke sannlykt at han får vikne helt i hesten av hundrene, men at han får vikne en sinter i hesten av hundrene. Har du noe bod på Golfstrømmen, hvordan det vil arte sig med den? Altså, det er jo et meget, meget komplekst og dynamisk system. Ikke? Og nu viste du også 2 studier, et fra Nature Communication af de 2 Ditlevsen søskende, ikke? Og så det fra Holland. Ja. Og i IPCC lavede vi også nogle vurderinger, at det forventeligt ikke ville komme til at ske inden for det her århundrede. De der studier bygger på noget sparsomme data, hvis du spørger mig. Okay. Ikke? Fordi det er et dynamisk system, hvor du har noget dynamik i atmosfæren, der påvirker havet. Havet er dynamisk, og smeltevand, der kommer ind. Og så det er lidt for saftige overskrifter til ja, den evidens, der ligger bag det der? Jeg tror i hvert fald, altså, i Danmark, når man kigger på, hvordan medierne har bragt det her frem, så tror jeg, at de har overgjort det. Okay. Det er i hvert fald min vurdering i forhold til det, vi ser. Men det er ikke fordi, vi ikke skal være bekymrede. Altså, vi skal i høj grad være bekymrede, fordi
forandringer, vi ser. Nu talte du også om det dybe vand, der bliver varmere, som jeg lige forstod det. Ikke? Og det vil sige, at vi begynder også her at se nogle forandringer, som egentlig kommer med nogle konsekvenser. Men det der med at tale om et tidspunkt for kollaps, det synes jeg er meget, meget svært. Ikke? Fordi der er jo stor uenighed blandt forskere, også omkring mekanismer og forhold, og hvordan tingene ændrer sig i tid. Men jeg synes, det er vigtigt, at vi holder for øje, at vi også i Nordatlanten begynder at se nogle forandringer, kvæg det, vi hiver kulstof, drivhusgas ud i atmosfæren, og så ser nogle konsekvenser af lige præcis det. Også i oceanografien. Okay. Du sagde noget omkring det her med tiltag i forhold til temperaturstigninger, at gabet mellem det, som vi burde gøre, og det, som vi gør, det bliver bare større og større. Ja. Hvordan kan det være? Fordi vi hører om det her hele tiden. Jamen, der er flere ting til det. Jeg ved, det handler om, at vi ikke får reduceret nok. Det handler om mitigation, det handler om, at vi skal reducere, vi skal fange, vi skal lære vores kulstof. Det handler om, at vi skal have mere grøn energi, både her og i særdeleshed i de lande, som er store udledere af drivhusgas til atmosfæren. Går det for langsomt med den grønne omlægning? Ja, i høj grad. Ja, det gør det. Er det på grund af beslutningstagerne, politikerne? Er det at forbrugerne, som ikke forstår det her? Det er meget interessant, fordi det er jo både forbrugerne, det er både du og jeg, og dem, der sidder her, men det er også vores politikere, det er vores erhvervsliv, som skal kunne se mulighederne, som jeg ser det. De skal se det potentiale, der er i den grønne omstilling. Det diskuterede vi hele dagen i går. Okay. Hvad vil du sige om det? Jamen, altså, jeg vil hvis de lytter med i dag. Altså, jeg vil sige, at det handler om, det er at skabe nye forretningsmuligheder, som er grønne og bæredygtige. Ja. Både på energi og på transport, på flybrændstof, og jeg ved ikke hvad, på fødevareproduktion. Fordi der er jo klima i alt det, vi foretager os. For jeg står op om morgenen til at gå i seng, så sætter jeg jo også et klimafodretryk. Det vil sige, alle de aktioner, jeg gør i løbet af en dag, det er klart, det rækker jo ind i forskellige systemer, og der skal vi ind og se på, hvordan kan vi optimere, hvordan kan vi putte mere grønt brændstof ind i lige præcis transport, opvarmningen af huse, det vi trækker ud af stikkontakten, når det kommer til strøm, den måde vi kører fra A til B, eller flyver fra A til B, fødevareproduktion og så fremdeles. Og der bliver man nødt til at være lidt modig, man bliver nødt til at sige, men her ligger der et potentiale, måske ikke kun for Færøerne eller for Danmark, fordi vi skal skabe noget forandring i den store verden. Og der er vitterligt brug for forandring, men der er også muligheder for, at vi kan rykke på en erhvervsmæssig, en økonomisk, en politisk dagsorden i langt højere grad, end det vi gør i dag. Men det kommer til at tage lang tid. Altså, vi kommer også til at tale om klimaforandringer om 50 år, om 100 år. Altså, vi er kun lige... Og omlægning. Omlægning, ikke mindst. Altså vi er kun lige begyndt. Vi er kun lige i den spæde begyndelse af den her klimatransition. Og til allersidst, kan Færøerne gøre en forskel? Vi kan alle gøre en forskel. Hvorvidt vi er store eller små, det handler jo om at ture, og det handler om at vise, at man i et velfungerende demokrati med know-how og økonomisk muskelkraft kan være med til at skubbe på den udvikling, der er vigtig. Altså Danmark kan også, vi er jo kun 6 millioner, men det handler om at skabe forandringerne her, og så bruge det som et springbræt til at ændre tingene ude i den store verden. Okay, Margrethe, hvordan ser du på det i fremtiden? Nej, jeg vi om Golfströmmen viknar det är röda samt vi Sebastian att man ställer först upp och då blir det ett rassle man robar öv och folk blir benchen och så ignorerar det bara alltid. Tar det näck bättre att hossa vi ägnar att vi folk får få det skiljat ordentligt och och vi präkvar en tendens och tojar serium. Ja, absolut, ja. Ja, men så får jag tacka till med Karen Margrethe och Sebastian Mernild för att hit kommer att greja så väl fra idag och eisne och just den här lilla åraskiften och tjocken. Tjau där på den klapp. Ja, tack för det. Ja.